en snak. Den laver de derude, mand. Nu skal lige passe på figuren der. Det var det vildeste, mand. Hvor er det vildt. Er det godt set, mand? Hvor er det vildt, mand. Kæft, hvor var jeg bange. Og fik du vindueskarmen med, eller dørkarmen med ud? Fuck, det var vildt, mand. Men jeg må erkende, jeg var lidt bange. Sådan, Smukke. Du klarede det. Det skal jeg gøre igen. Vi vind i sitter. Man kunne høre, du fik optur, da han lavede sådan nogle pirouetter. Ja. Han spurgte, om jeg var med for noget sjovt. Det er jo det eneste sjov, vi kan have det heroppe. Resten, det kan de jo se. Ja, skal vi gå ind og se, hvad de har fået i kassen? Hvor er det vildt. Jeg kan næsten ikke klare det. Det var lidt sjovt, ikke? Da vi tog to skærme. Det var en god fornemmelse. Så havde hun gjort det. Ja. Tror du ikke, jeg gjorde det? Jo. Jeg vil sige, lige da han sagde, at sætte benet ud, der var jeg bare sådan, er du nu sikker på det? Nå, hvad så? Har faldskærmsklubben fået en ny elev? Ja. Nej, og hvorfor er du stoppet? Hvad? Det er mange år siden. Mogens? Det er mange år siden. Jeg fik 3 måneder. Det er aldrig rigtigt. Lige da jeg havde fået mit certifikat, der stoppede jeg. Jeg lå syg 3 måneder, så kom jeg aldrig i gang igen. Så jeg fik et eller andet bok. Ja, det kunne godt gå hen forbi det.